Hvad tid er det nu, der? Klokken 5:30. Er det ikke Valentinas mor, der kører? Nej, det er dig. Hej. Hej. Vi skulle snakke lidt om tid. Ja, undskyld, vi lige blev lidt forsinket, men jeg havde lige en skolehjemssamtale, der skulle presses ind i programmet. Ja, det er fint nok. Hvad hedder det? Jeg tænkte på, hvad laver familien i den her uge? Hvad er det, vi skal? Vi har den her kalender, hvor vi har skrevet op for Olivia, Gustav, Villas, mig selv og Ditte. Og om tirsdagen er der sproggruppe kl. 9 for Villas, og de andre skal afleveres kl. 8 og hentes ved 4-tiden. Og kl. 18 får vi nogle venner på besøg, og en børnefødselsdag for Olivia. Så det er jo nok måske mor i huset, der er masterplanlægger, men ellers så har vi jo den her familiekalender, og jeg har selv en personlig kalender i den her telefon, og har også en arbejdskalender på nettet, som jeg prøver at få til at passe sammen. Hvad med jer, unger? Hvad synes I, der er det bedste tidspunkt på dagen? Når vi er i skole. Ja. Hvad synes du, Willis? Der er det bedste tidspunkt på dagen? Når vi er i sproggruppe? Det er om tirsdagen, ikke? Ja.